Jeg har det da godt. Jeg har det godt. Jeg er da spændt på en dag med forhåbentlig en masse dejlig musik. Hej, jeg hedder Tine Mønster og kommer fra Alrø, en lille ø i Horsens Fjord. Jeg skal synge sang, der hedder Du ser mig. Er det sådan der? En sang, der handler om det lange kærlighedsforhold. Og det kan både være et forhold, som man har til en partner, men også til familiemedlem eller en god veninde eller ven. Så det er sådan, handler om det der lange forhold, man har til nogen. Med at blive set, det handler den her sang om. Så er det så langt. Altså, jeg har skrevet den her sang ud fra det liv, som jeg nu engang har. Jeg har lige her i sommer holdt sølvbryllup med min mand, Rasmus. Og han var selvfølgelig i mine tanker, da jeg skrev den her sang. Det er en popsang. Sådan en rigtig gammeldags popsang med en melodi, man kan synge med på. Og så er teksten et univers, der henvender sig til voksne mennesker som mig. Ikke? Men jeg tror, for mig er det centrale, at det er en god melodi, som man kan synge med på.